Hej YouTube! Jeg skal spille noget survival sammen med Koma 07, som lagger fucking meget. Ja, din stemmehakker. Din stemmehakker, okay. Og bare lige så I ved det. Så må han være oppe og køre i lang tid, så vi skal lige til dag. Han er bare fucking demo-agtigt, altså. Hvorfor mister hele sin liv? Ja, jeg mister hele sin liv. Hej. Det ved jeg ikke noget om. Det er rigtig dejligt nu, man kan se, når andre udlægger blokke. Er det bare mig, eller er det rigtig dejligt, at man kan se, når andre udlægger blokke? Okay. Der vil linke i beskrivelsen. Aldrig. Jeg YouTuber, eller nu siger jeg lige en stor hemmelighed, som han har sagt til mig tidligere i dag. Jeg kan godt lide nøgne damer. Ja. Du kan overhovedet, jeg sagde overhovedet ikke, jeg sagde overhovedet ikke den hemmelighed med, at du godt kunne lide nøgne damer. Slet ikke. Damer. Man kan bare se det bare. Okay, jeg begynder at mine. Nej. Ja, det er det. Say don't stop. Jamen, jeg hedder Amar. Det rører sådan en skid. Godt, jeg har 10 kommet her, nu er det din tur. Her, du kan lige hakke dig nedad. Og hvis I ikke kører ham, så det ved jeg heller ikke hvorfor. Ja. Rigtig godt. Nej, fuck you. Bare så ved der en serverlag, okay. Og ja, jeg har tyggegummi i munden. Og han spiser smok her. Jo, han gør. Nej, du kommer bare tygge det på sådan noget, der siger. Nej, han er jo mega sund, han spiser gulerødder. Hvorfor? Ah. Okay. I dag er det Karls fødselsdag. Hurra. Ja. Og nej, og det skal jeg ikke tage. Hallo, hvad har du lyst til den på? Der skulle da mega mange mobs, så var det hyggeligt. Ja. Hvordan skal jeg fremlægge en bog? Og når jeg uploader videoen, så er det så den dag, at jeg uploader den, for jeg logger kl. 8. Så nej! Ja. Nej, det var skeleton.
Jo, det kan det jo, det nye update. Har du kørt det? Ja, det styrer du. Du er husmoren. Nej, for så kan de se vores Skype, og det gider jeg ikke at have. Nej, for så kan de se vores Skype. Eller bare fuck det med lyden. Nej. Altså, det er jo bare en video. Og det er så i morgen. Kæft, man. Hallo, du har ikke mine en skid. Gå så ned min. Nu. Jo, du skal. Du er jo mand. Nej, jeg er husmor. Du er der var mandmor. Overlag. Hallo, prøv at lave det der mandestemme igen. Og seriøst. Dillemus. Nej! Altså Dillemus, det er en YouTube-kanal. Og ja, der er link i beskrivelsen også til ham. Multicam TK ud. Ja, og Koman 07, han skulle spille sammen med O-dreng. Det er, jeg er fucking misundelig på ham. Jeg vidste det sgu da godt. Fuck dig, mand. Hvad er jeg gasset med? Hvad er det gasset med? Nej. Jeg er overhovedet ikke, for nu er alt jo lavet om i en ny update. Jo. Vi laver skidt på den klubben der. Ja. Jeg fik chok. Ja, det skal han. Altså, I ser ham aldrig mere efter denne video, fordi... Nej, hvad fuck tænker jeg på, mand? Hvor dum, mand. De kunne sætte sammen nu, de der... Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. De der tingesteder der. Ja, hold kæft, det er godt forklaret. Ja, giv mig klap på skulderen, ikke? De her. Det er mega nice, det der nye. Bum! Hvad se her? Okay. Se, hvor nice, man. Det gør nice. Mus. Nå, men altså, så vil jeg vise noget, man kunne i det nye update. Pisse. Har du set den video, så vil du se en ting, jeg vil have gjort. Er det ved dig, det larmer sådan? Nu fik man høre sådan en, der griner, sådan en mand, der snakkede. Man kan høre den i baggrunden ved dig. Ja. Tror jeg. Det var nice. Okay. Er det ikke fra Wannabe Gigs, han er? Hvad? Ja, Gigs kom lige ind og skrev sådan til den der. Mega, ja, eller... Hallo. Når han ikke uploader en video, så bliver jeg sur. Hvis han ikke uploader en video, så bliver jeg sur ved at vente hele dagen på at uploade en video.
Det er nok også fordi jeg bor på Fyn, du bor i Sjælland. Ja, altså imens skal lige se mig, der crawler ham. Så bruger jeg lige en masse cobblestone på den her. Ja, det er for wannabe gigs, men ja. Det er bare sådan gigs, han er med i. Jeg kan godt lide hans videoer. Også link til ham. Vi sender Dudemus. Lille Muse 2. Altså, vi har link til alle Gex's venner med. Så skal der være mange links. Ej. Ikke med madliv. No! Nå, jeg kan se, at vi skal... Hvad? Nej. Det er bare pisse mørkt. Ja. Pis. Eller du ikke på mig, jeg har en 2,5 hjerte tilbage, jeg har ikke noget mad. Undskyld bouncer, men vi skal slukke om 1 minut. Og jeg undskylder virkelig, han er så dejligt. Men det var 3 om til. Min skærm er sort. Ej, Minecraft has crashed.